her næste gang, så er der et hjørne her, og så ligger en bum derovre. Og så rider du bare hen mod bummen, præcis ligesom du gør hen mod de der to hjørner. Levende på venstre, levende på venstre. Ja. Og igen på rundt igennem, ja, og læg væk med hånden. Ja. Der, så sæt der. Og gør det samme over ved bummen derovre. Så kommer man ud i hjørnet, som om det er et rigtigt hjørne med hegn på. Ja, runde venstre, runde venstre, runde venstre. Mere. Ja, men lidt mere effektivt det hjørne. Så, ja, og ud i hjørnet, fat for højre. Ja. Let igen på venstre. Og let på venstre, ud i hjørnet og stopper på højre. Stopper på, ja. Og så igen fri på venstre. Fri på venstre. Ah, det kan godt være i hjørnet. Slip den i hjørnet, ikke? Stopper på højre, levende på venstre. Ja. Så skifter volden. Op og sidder ret igen. Og vær opmærksom på, at nu den ikke skyder venstre skulder, når du kommer den her vej. Så, ja. Heller rundt lidt. Ja. Sådan. Og let på venstre. Og vær opmærksom på, at den ikke bliver stærk på venstre den her vej. Så heller rundt en lille smule til venstre. Hele vejen rundt. Hver gang den skyder venstre skulder, så ret op til venstre. Ja. Så. Stille. Vente. Vente i hjørnet. Ikke bare lad den løbe. Kom tilbage og vent, så du har kontrol her. Så. Ja. Venstre skulder. Og spark til den. Så må du godt lige jogge venstre spor til den. Den skal flytte, så den skal acceptere din udvendige hjælper, ikke også? Der bliver jeg sur på den. Jeg gider ikke have smadret mine støvler på hegnet, fordi den ikke kan rette ind. Så må du lige jogge til den. Ja. Godt. Ja, kom tilbage igen. Ja, og venstre skulder. Ja. Så, og levende på venstre igen. Så vær opmærksom på, at du ikke så kommer til at hænge fast i venstre tøjle herude, selvom det er nu den der udvendige. Stadigvæk skal den være helt let på venstre hånd. Hele tiden. Uanset hvilken vej. Ja. Så. Og let i venstre. Godt. Runder du til venstre igen på langsiden. Holder du fat i højre tøjle. Højre tøjle er din udvendige tøjle. Så runder du bare til venstre ned ad langsiden og rundt på kortsiden. Hold fat i højre. Og så igen fri på venstre. Og klap det på venstre. Ja. Og så tilbage med skuldrene selv. Ja. Og igen. Så ved at runde venstre. Ja. Og let på venstre. Ja. Og tøjlen lidt kortere igen. Ind på begge strækker, så du lige lukker lidt mere sammen i halsen. Godt. Op og sidde ret. Skuldrene tilbage. Let på venstre. Så korrigerer den fri, og så på klappet. Og klap den der. Ja. Bær hovedet til hele vejen rundt. Godt. Og tilbage. Fri på venstre. Ja. Godt. Skift og vold. Forbrænd. Ja. Og igen forbrænd. Vær opmærksom på din højre skulder. Langsomt. Ja, sådan. Og fri af venstre igen. Runde venstre. Ja. Runde venstre hele vejen. Runde lidt til venstre. Venstre støvle. Runde lidt til venstre igen på langsiden. Runde ind til venstre på langsiden. Tænk dig en lille smule værsad. Venstre støvle. Fat på højre. Kig ned i hjørnet. Ikke lås fast i venstre. Hold fat i højre. Let på venstre. Gå igen. Fri. Ja. Hvis på din venstre han ikke ser ud til højre. Til venstre ind til venstre i stedet for. Sådan. Fat på højre. Og så løsne på venstre. Korriger og løsne. Ja. Og fyr på sporet igen. Kigger ud på hjørnepælen. Ja. Levende på venstre. Ud i hjørnet. Ja. Og levende. Fat på højre. Sådan. Levende ind til venstre. Ja, og let på hånd. Ja. Fat på højre.